Jamen, det gør jeg bare. Det gør du bare. Ja. Jeg har lidt af svimmelhed. Det har været sådan en tilbagevendende oplevelse at blive svimmel. Ja. Er de for stramme? Nej, det er fint. Godt. Og så er jeg her, fordi jeg havde behov for at komme i sådan en stol, hvor man bliver rykket ordentligt rundt. Det var ikke nok at blive ved med at lave det, jeg plejer, nemlig at sidde på en seng og lige vende hovedet i den rette vinkel, og så kaste mig ned på sengen. Jeg var blevet henvist til Rigshospitalet og vidste et eller andet sted ikke rigtigt, hvad det var. Og så se den der stol, og så blive spændt fast, og så tænke, kommer jeg nogensinde ud igen? Jeg løfter bare hele vejen op. Men bagefter, altså allerede den første gang, jeg prøvede det, det var bare så effektivt. Altså det vil jeg sige. Det var det. Så skulle det gerne stå stille nu. Det er ikke sådan, som man synes, det er begejstrende at blive spændt fast, men det har virket rigtig effektivt. Det har det.